Jeg kan jo give rådgivning på alle de her fødevareregler og også forståelsen af den lovgivning, vi har. Der kommer jo nye regler hele tiden, som virksomhederne skal være opmærksom på, og her især hele området med fødevaresikkerhed centralt. En vigtig del af vores fødevaresikkerhed, det er jo også at kunne dokumentere, at vi har styr på reglerne, og her er vores egen kontrol jo helt central. Så jeg kan tilbyde noget sparring på udarbejdelsen af virksomhedens egen kontrolprogram, også når det er i drift. Derudover så har Horesta jo udarbejdet en branchekode, som er hotel- og restaurantbranchens vejledning i, hvordan man indfører egen kontrol. Og der er alle reglerne omfattet. Et andet centralt område, det er jo selve fødevarekontrollen og også den her smiley-ordning, som er helt central for mange af vores virksomheders hverdag. Så her kan man også hente råd og vejledning hos Horesta og hos mig. For eksempel, hvis man ikke er enig i den sanktion, man har fået fra fødevarekontrollen, eller hvis man er i tvivl om, hvordan man skal efterleve det, der er blevet sagt, eller den sanktion, man har fået fra fødevarekontrollen. Udover hygiejneregler og lignende, så rådgiver jeg også gerne om andre initiativer på fødevareområdet. Vi har jo blandt andet udarbejdelsen af det kommende nøglehulsmærke, hvor Horesta er involveret i det. Det er et nøglehulsmærke til spisesteder, og det er så en udvikling af det mærke, som vi kender fra de færdigpakkede fødevarer, som nu udvides til at omfatte retter og mad på restauranter. Og det kan også dreje sig om andre mærkningsordninger, f.eks. det økologiske spismærke til restauranter. Hvis vores medlemmer har spørgsmål til hele det her område, så må de jo endelig kontakte os. Også hvis de støder på problemer ude i virksomhederne i forhold til myndighederne, blandt andet på det her område, så bærer vi jo gerne de budskaber og videre til politikerne og også til myndighederne, og håber jo så, at vi kan få nogle fornuftige løsninger på området.